I dag kl. 12:43 er en dansk udviklingsstudent i USA blevet sigtet for mord på hans udviklingsfamilies far. En måned op til mordet på faren var der sket 2 mord i samme lokalområde. Vi har fået høre af familien, at deres indtryk på Vilma var meget mystisk. De fortæller, at hun har haft mistanke om, at faren skulle være morder på de 2 andre piger. Ole Jespersen var på jagt efter alligatorsvømmene, da ulykken skete, og her er hans side af historien. Jeg var ude på jagt efter en alligator, og så jeg Vilma og hendes udviklingsfamilie til Forest Canada. Jeg filmede en video til YouTube og fik derfor det hele på videoen. Før jeg kunne hjælpe ham, var han allerede blevet bidt af en giftig slange og spist af 2 krokodiller. Derudover har politikeren Carl Andersen udtrykt sig om situationen. Vi har tydelige beviser på, at Vilma er skyldig i den her sag. Men med dansk statsborgerskab burde hun komme tilbage til Danmark og udføre sin straf. Men vi ved selvfølgelig ikke, hvem der er skyldig endnu, og hvor det bringer os. Den danske og amerikanske detektiv Niels Ringved har også udtalt sig om sagen. Man kunne se på mandens sår, at før han blev bundet fast i bilen, var han blevet slået oven i hovedet. Derefter var han blevet bidt i benet og i siden af maven af en giftig slange. Han var død, før hjælpen nåede at komme frem. Så vender vi lige tilbage til Ole Jensen, som står live over i Florida med ny vigtig viden. Hey, Ole igen. Jeg var lige ude og få min fangs fra mine krokodiller. Ude med efter nogle krokodiller, og så fandt jeg den sidste ledtråd til Murray. Den sidste ledtråd til Murray, det var simpelthen at... Ole! Ole! Nej! Ole! Man prøver at få Vilma tilbage til Danmark, hvis hun bliver dømt for mord. Vi holder jer opdateret.